vi har så lavet den her film i informationsteknologi, som handler om de her forskellige modeller, trelasarkitekturen og klient-server-modellen. Og den er lavet af Andreas H. og Maria Tredix. Ja, og den første vi kommer ind på, det er klient-server-modellen, og den er lidt lettere at forstå end trelasarkitekturen. Og det fungerer egentlig på den her måde, at vi har nogle klienter, og det kan være altså en smartphone, eller en computer, eller egentlig alt muligt, som det er, man så kan gå ind på nettet til en eller anden server, og så hente deres program, og så kan man så bruge det. Og ja, altså. Ja, og vi har så fundet et eksempel her på en klient-server-forhold, hvor vi har fundet det her spil, der hedder World's Hardest Game, hvor det ligesom går ud på, at man er en rød klods, og så skal man igennem nogle forskellige forhindringer. Og vi synes, det er et rigtig godt eksempel, fordi det er et rigtig simpelt program, og at det fungerer rigtig godt i forhold til den her model. Fordi vi har klienten, som er den her maskine, som spillet kører på. Det vil sige, at hvis jeg har lyst til at spille det her spil, så logger jeg måske på min PC, og så kan jeg spille spillet derfra, altså fra min computer, som er klienten. Og spillet her, det ligger jo så på den her server, som hedder snobbyland.com. Og på den server her, der ligger ligesom selve spillet, og så ligger der også alle highscorerne faktisk fra alle, der har spillet det her spil i hele verden. Så der er ikke rigtig nogen filtrering i det, man ser bare alle highscore. Ja, altså serveren, det er jo så faktisk en eller anden maskine, der står et eller andet, så det er ikke selve hjemmesiden. Men altså, der er en eller anden maskine, som hoster den her hjemmeside, som er placeret et eller andet sted i verden. Vi ved ikke lige, hvor det er, men altså, den står et eller andet sted. Ja. Og fordelene og ulemperne ved client-server, det er, at altså, det virker reelt kun for en begrænset mængde af brugere, fordi serveren den kan simpelthen blive overbelastet, og når den bliver det, så begynder den at blive langsommere, og i helt ekstreme scenarier, så kan den også bryde ned, fordi den simpelthen får for mange anmodninger om ting, og den ikke kan håndtere det pres, der bliver lagt på den. Derudover så kan man så også mene, at det med, at man kan se rekorderne fra folk, som man slet ikke kender, bare lige nogen, som kommer til at kende, det er nok en lille bitte smule irrelevant, kunne nogen synes. Og på den måde så kan der også være irrelevant information i det med, at man kan se alt. Fordelen er så, det kræver færre server end den anden model, og det har også noget at gøre med prisen. Og så alle de ser jo det samme, det kan så også være noget godt noget. Det vil sige, at hvis der kommer en eller anden ændring fra mig, så er jeg sikker på, at så kan alle se, at ændringen den er kommet. Og så generelt så er det meget let at opdatere de her server, fordi man skal ikke ud og opdatere alle brugerne, du skal bare opdatere selve serverens program, og så kan alle spille den nye version af dit spil, for eksempel. Den anden model, og det er så trelagsarkitekturen, og der har vi sådan en streg her, og det er egentlig måske den vigtigste streg på det her, hvor at, det går fra at være noget, der foregår på din maskine, til noget, som der foregår på selve serverne. Og det er rigtig vigtigt i det, at det vil altså sige, at alt hvad der foregår herover, det er altså en server, som er placeret et eller andet sted i verden, som så er tændt 24 timer i døgnet, og som man så hele tiden skal kunne forbinde til, når man skal spille det her spil, for eksempel. Og så har vi så præsentationslaget, og der har vi så, hvor vi henter nogle ting, og så har vi så fået at vide, hvordan vi skal fortolke diverse ting, som vi så henter fra de her applikationsserver. Og vi går lige tilbage. Og det der så er, det er, at de applikationsserver, de filtrerer sig selv noget af det, som vi henter på database-serveren. Og det gør så, at man begrænser den information, som er tilgængelig for spillerne, og det kan være smart, fordi så behøver jeg ikke at se highscoren fra en eller anden gut, som spiller spillet, som jeg aldrig nogensinde kommer til at kende. Derudover så fungerer det ligesom ved det andet, altså de fleste udregninger de sker på applikationslaget, og det er også meget smart, at de gør det, og ikke på hos selve klienten. Ja, og vi har så fundet frem til et eksempel her på trelasarkitekturen, og vi har valgt det her spil, som de fleste nok kender, som hedder Candy Crush, og det synes vi repræsenterer den her trelasarkitektur rigtig fint. Der har vi nemlig præsentationslaget, som er selve spillet. Altså hvis jeg nu sidder på min iPhone og spiller Candy Crush,
Så det her, at spillet ligesom bliver præsenteret, hvor jeg sørger for, at jeg kan se den her grafik og spille spillet. Og så har vi applikationslaget, hvor der ligesom bliver sørget for på den her server, at det kun er mine venners rekorder, jeg ser. Jeg kan for eksempel koble til spillet via Facebook, og så sørger den for, at det kun er det, der rent faktisk er relevant for mig at se. Altså jeg kan kun se mine venners highscore. Og det er også her, som selve programmet ligger på det applikationslag. Og så har vi alle rekorderne, som ligger inde på databasen, og ja, spillet kan så gå derind og hente det, hente information, hvis det bliver relevant. Ja, så der afhænger det så godt nok af, om det er på mobilen eller på sin computer, man spiller Candy Crush. Fordi på mobilen der skal man faktisk have downloadet Candy Crush, og så kommer det faktisk til at ligge hos selve mobilen og ikke applikationslaget. Ja. Ja, og så har vi nogle fordele og ulemper ved den her 3-lags arkitektur. En af ulemperne kan blandt andet være prisen, fordi der er de her forskellige lag, så det kræver nogle flere servere, og det kræver, at det står tændt hele tiden, og det koster selvfølgelig en masse penge. Men der er også rigtig mange fordele ved det, som gør, at det kan være selvfølgelig fordele at bruge det her 3-lags arkitektur. Blandt andet kan det håndtere meget større mængder data, fordi før ved klient-server-modellen, der er der kun en enkelt server, som ligesom har alt data på. Og når vi har de her mange forskellige server og det her databaselag, så bliver det ligesom fordelt ud på flere forskellige lag, og så er det nemmere for programmer at håndtere de her store mængder data. Så en anden fordel kan være, at der kan være mange flere brugere, fordi at netop igen, at det er delt ud på mange forskellige områder, så at det ikke er sådan, at spillet nemt går ned, hvis der nu for eksempel er 100.000 brugere på en enkelt server. Det kan serveren ikke holde til, så hvis man deler det ud på den her måde, så kan der være mange flere, der spiller spil. Igen det her med den filtrerede data, at man kun får information, som er relevant for en selv, fordi at applikationslaget sørger for at filtrere det sådan, at vi får de ting, som vi rent faktisk har brug for at vide, altså for eksempel vores venners highscore i det her spil. Og igen det samme som før, at det bliver lettere at opdatere, fordi man behøver ikke at opdatere programmerne ude på de enkelte klienters enheder, men man kan bare opdatere det på applikationslaget, og så går den ændring igennem på alle enheder. Ja, og så kommer vi så lige ind på en opsummering af de her to modeller. Og det første man så kan tænke, jamen det er jo fint, der er to modeller. Hvornår skal man vælge den ene, hvornår skal man vælge den anden? Og ja, der har vi så vurderet, at det afhænger nok af, hvor mange brugere man har. Og jeg vil så sige, jo flere brugere man har, jo mere fordelagtigt det er at vælge 3-lags arkitekturen. Fordi så den er bare lettere ved at håndtere den her større mængde af brugere, og så også de her flere rekorder, som der også skal være. Så der kommer også mere data. Derudover, så det koster jo lidt flere penge at spille en 3-lags arkitektur. Vi tænker, at hvis man nu har sådan et program, og der er rigtig mange, der har det, altså der er mange brugere, så har man jo nok også en eller anden indkomst i form af nogle reklamer, eller det kan også være folk, de kan købe et eller andet i spillet. Så man har en eller anden indkomst, der også gør, at man har mulighed for at skulle betale det her ekstra, som det kræver at skulle vedligeholde en 3-lags arkitektur mod bare normale klient, eller den simple klient-server-model. Så ja, ingen af de her modeller, de virker jo selvfølgelig ikke offline, fordi man skal hen og hente på selve programmet på en server, og så spille det på nettet, er det jo egentlig det foregår. Man har det aldrig rigtig hentet ned på sin computer, så på den måde så, det dur de ikke til. Ja, så man kan sige, at også hvilken man vælger, det har jo også meget at gøre med ens formål. For eksempel, hvis man nu er et par venner, der har tænkt sig at downloade et spil, ligesom i artiklen, det der, hvor eksempel skøre skildpadder bliver brugt, så er det jo ikke nødvendigt at tage det helt op til en 3-lags arkitektur, hvis det egentlig bare er meningen, at det er et spil, man skal have liggende offline på sin telefon.